3.000. Ja, ja, det starter vi med, ikke? Så kan du se, hvordan man gør. Okay? Og så er du bare med næste gang. Ikke? Ja, okay. Jeg spiller for de første 18 numre, ikke? Så man skal bare lande. 32 rød. Ja. Godt. Hvad hedder det? Så prøv, du lægger bare. Hvor meget synes du, jeg skal lægge? Ja, all in. All in? Ja, all in. Ja, du lægger bare, hvad du har, ikke? Ja, okay.